Vi alle sammen kender det med at have et setup, som vi ikke er helt tilfreds med. Måske er der for lidt plads på dit bord, måske er der ikke nok lys i dit tastatur, eller så er der bare alt for mange kabler, som hænger over træls. I den her serie er jeg gået sammen med min sponsor AV Cables for at opgradere folks setups. Og forhåbentlig kunne inspirere jer derude til at forlade jeres drømmesetup. Husk at se med hele videoen, fordi jeg kommer nemlig til at lave en konkurrence, hvor jeg kommer ud til dig og laver dit drømmesetup. Hvad så sammen? Velkommen til endnu en video på kanalen. I dag sidder jeg med min roommate Magnus. Bum. Og vi skal have opgraderet dit setup i dag. Fordi endnu en gang, jeg ved ikke om det er endnu en gang, for jeg ved faktisk ikke, hvilken video der kommer først, om det er den her eller den med Tia, den med James. Men i hvert fald, konceptet her går ud på, at jeg skal bygge et setup til min roommate. Jeg er ved at løbe tør for roommates, jeg kan bygge setups til. Så I skal skrive noget i kommentarfeltet, om I godt kunne tænke jer at så vinde en setup upgrade. Og så skal I også kommentere, hvornår det er, I skal bestille inden, hvis det er, I skal nå at få ting ind fra AV Cables dagen efter. Videoen her er også lavet i samarbejde med AV Cables. De har betalt for alt det lige, du skal have i dag. Så tak til dem. Mange tak. Mange tak, mange tak. Eller faktisk ikke det hele, fordi vi har lidt ekstra. Fordi Magnus, du laver jo musik. Ja. Og du har lavet et fedt setup. Men vi har bestilt nogle ekstra ting. Så vi har jo sådan en super stort baskasse her, som vi ender med at få naboklage. Men sådan er det. Og vi skal så have lavet dit setup lidt mere spidsen, fordi der mangler lidt cable management. Nogle andre ting. Du har faktisk ret godt setup. Ja, jeg sad også lige og kiggede inde på AV-Cables hjemmeside. Der var ikke så meget, der manglede. Men lidt cable management, det skal man nok bede om, fordi det roder lidt derop. Ja. Og så kan jeg bare gå op og kigge på det, som der er et eller andet, vi lige kan finde frem til. Eventuelt finde noget inspiration på AV-Cables hjemmeside også bagefter. Du har også et helt DJ-setup derop. Det kan også godt være, at vi skal lave noget med det jo. Måske sætte noget lys ind bagved, eller nogle kabler der til, et eller andet. Lad os se på det. Nå. Men det her, det er det setup. Det ser jo mega lækkert ud. Det her skrivebord, det har jeg faktisk selv nedenunder. Mus, keyboard og sådan noget. Der er faktisk ikke så meget, der mangler her jo. Nej. Vil jeg sige. Og så er der også noget DJ-pult herover af. Hvad fanden kan man gøre ved det her, Magnus? Jeg tænker, at derinde, der ser det ikke for kønt ud. Nej, der er en masse kabler her nedenunder, som vi godt kunne have lavet lidt ved. Og så hænger der nogle kabler nede fra skrivebordet af. Jeg tror i hvert fald, den nemme, gode, hurtige løsning, det vil være en kabelskjul og sådan en kasse, man bare kan smide det hele i. Ja. Man kan sige, nu er det her værelse her næsten så frisk, at der næsten ikke kan laves noget, fordi også internettet deroppe, det er jo også ubiquity, det er også inden for AV Cables af, så altså, der er alle internet også i væggene og sådan noget. Du har faktisk det mest opdaterede rum alle sammen. Så det jeg tænker umiddelbart, fordi nu har vi med rigtig meget lydkabler og alt muligt andet at gøre, så vi kan ikke rigtig presse kablerne, klemme dem sammen alle mulige steder. Så de er nødt til at ligge sådan lidt strategisk. Og jeg ved faktisk ikke, om man må lægge lydkabler op ad hinanden. Den tror jeg nemlig heller ikke, man sådan rigtig må. Man må ikke lægge dem op ad strømkabler, fordi så tager de støj derfra, mens de er isoleret godt. Så vi skal have en boks med alle strømkabler i. Og så tænker jeg faktisk, at vi skal lade lydkablerne køre herop, så vi har alle strøm på gulvet, og så alt lyd i den her herop, så det ligesom ikke bliver blandet. Jeg ved da hvad, lad os hoppe ned til gaming-setupet, så top ind og se, hvad der er engang. Så er vi nede i gaming-setupet. Vi skal finde ud af nu, Tia, hvad du skal opgradere. Du har også ikke brug for særlig mange upgrades, hvilket er lidt irriterende, fordi det gør lidt den opgave lidt sværere. Ja. Men vi har jo det med, at vi har en masse. Vi har blandt andet, vi har jo baskassen her og et lydkort. Og det her, det skal vi jo til at fungere med baskassen, højtaler dertil og den her. Og der kan vi jo se på bagsiden sådan den her. Der er en masse fine inputs og så videre. Så dem skal vi også finde ud af, om vi skal have nogle ekstra kabler til eller ej. Det er lige med at få et overblik engang. Ja. Men sådan som jeg husker, så vi har løsnet lidt på forhånd, så vi har allerede købt nogle kabler i forhold til, hvordan det skulle fungere. Ja, den ligger faktisk derovre. Skal vi lige prøve den? Der ligger en hel masse gode ting her. De er altid gode her. Det er sådan nogle adapter. Så er der XLR-kabel, 3 meter. Der er et micro-HDMI, og så er der nogle kabler. Jamen, så jeg tror jeg lige kabler. Hvis nu siger kabelbakke, eller kabelskjuler, det må godt være sort, må ikke det? Jo. Nu skal vi se længden på den, fordi det skal så gerne passe med, at vi også lige har noget en stikdåse. Der skal vi også gerne have en ny stikdåse med jord i, fordi så kommer der noget statisk støj på lyden, og det gider vi ikke. Men du har en iPad, ikke også? Jo. Du får sådan en deskstander. Den vil sgu også være luksus nok. Til for at vinde det der lys der. Nå nej. Der er fuld Philips Hue på dit værelse, så det kunne være meget nice at få noget Philips Hue LED-strips også. Eventuelt under bordet eller sådan noget. Ja. Jamen, en af dem så. Jeg kunne godt tænke mig sådan et net, der samlede kablerne, så de sådan kan blive pænt ført ned mod computeren. Jeg tror, jeg vil hellere køre flere styks, og så have dem lidt smallere, så de ikke er så store og trælle at se på. Så vi kører 10 meter med 30 mm, og så bruger vi det at arbejde med. Så kan man altid klippe i det, hvis man ikke skal bruge mere eller mindre. Jeg tror også, vi er heldige, fordi at, det meste af det setup her, det skal jo egentlig bare lige i finjusteres. Det er ikke fordi, der mangler så meget. Så jeg tænker, at vi får bestilt det her. Vi har alligevel også en varekur på små 1900 kroner, hvilket er også en god chat. Ja. Så det er alle mulige små ting, der lige får det lavet lidt ekstra. Ekstra nice. Jeg faktisk hellere sige, vi skal have sådan en strips-test, tror jeg, i stedet for. 29 kroner for 100 stykker. Jamen, skal vi sige, det er indkøbslisten, og så får vi gået i gang med noget fedt setup her i morgen? Jo. Fordi vi bestiller ingen kl. 21, så er det der i morgen jo. Det er fandme smart. Så skal vi have lavet fucking fedt musik-studiesetup i morgen. Det bliver endnu federe, fordi vi har jo
mega meget ekstra udstyr. Vi har faktisk lydudstyr for over 10.000 kroner, vi skal have monteret i morgen. Plus alt det der. Det bliver fedt. Ja. Det får vi bestilt, og så går vi i gang i morgen. Så kom dagen, hvor du skal opgradere setup. Magnus, han sidder lige nede under dig, og så er i gang med at bygge noget andet. Han er i gang med at bygge sådan en synthesizer, noget musikgrej, som vi skal bruge herop. Så det vil sige, han er nedenunder. Og jeg tænker så, at imens han bygger det, så skal jeg bygge en setup om. Vi har alt det her, som jo nævnt tidligere. Inden på 2 mand af har vi købt en masse lyd. Det er jo ligesom den store upgrade, fordi nu kan man sige, at nu har han allerede et rimelig godt setup, hvor tingene det spiller. Nu er det bare lidt, vi har købt nogle kabler, lidt kabelskjuler, lidt af hvert. Forhåbentlig har gennemtænkt det med det her med lyd her, fordi når man arbejder med lyd og strøm på samme tid, så skal det spille. Fordi ellers så kommer der støj på lyden, og det gider vi ikke. Og som I kan se, hele det setup her, det skal laves om. Han har lige fået tømt ud reolerne en gang, så det er til at komme til. Hovedting, der skulle laves. Højtaleren her, der er rigtig meget kabelrod om bagi. Der er mange meter kabel, som der ikke er nogen grund til, der skal være. I kan se, det jeg lidt har gjort ved min. Jeg har nemlig et setup eller lignende det her dernede. Smidt sådan nogle kurve ind her, fordi så kan man smide kabler dernede i. Og så kan man lige se det bagfra. Pissmart. Så jeg synes da bare, vi lige skal pakke op og se, hvad vi har at gøre med. Vi skal også have lavet nogle light strips og sådan noget under setupet. Igen, det her det er nok et godt eksempel på, hvis man har et fint setup, jamen hvad kan man så lave anderledes? Jeg laver også den her serie her for ligesom at inspirere jer derude til at opgradere jeres setup. Eller finde ud af, hvad I skal lave næste gang, fordi at det kan også være svært, hvis man føler, at man har et rigtig godt setup. Jamen, kan man så opgradere mere ved det? Nå, lad os se, hvad der er hernede. Der var den her kabelskjuler her. Rigtig god størrelse. Og så har vi iPad-holderen. Magnus har et iPad-kit, så den er også nice lige at have. Så har vi lightstrips. Så har vi noget kabelskjuler i 13 mm. Dem får vi lige at se, om de er noget værd. Endnu en strømkasse her. Så har vi nogle strips til lige at tage kablerne sammen. Og så har vi tykke AUX-kabler her. Og USB-forlænger og en USB-forlænger. Og det er sådan set det hele. Så det vi gør, det er, at vi tømmer skrivebord. Vi tømmer alt det her, ligger det over i sengen, og så begynder man bare lige så stille at bygge en efter en. Så skal vi i gang med det. Vi har fået den her klider af, så nu ligger alle tingene lidt spredt ud over lokalet. Der er 5 minutter over, nogle 5 meter lange kabler, det går altså slet ikke. Ja, det kan ikke engang gøre det. Altså, også bare de der strømkabler der. Dem har vi så til gengæld ikke købt nogen af. Men i og med, at vi har en kabelskjuler, og vi har en mere, så tænker jeg, at vi kan tage det værste med dem. Det er altid godt. Det er jo billigere at købe en kabelskjuler til 200 kroner, frem for at skulle købe helt nye kabler til det hele, fordi... Men man er også nødt til at tænke lidt bæredygtigt en gang, og det går heller ikke, at man køber nye kabler, bare for at købe nye kabler. Hvis du har nogen, der virker, så brug dem, og så en kabelskjuler med. Det er fandme det nemmeste. Det er dovent, det er nemt, og det virker. Vi skal også tømme resten herover. Men jeg kan se her, altså, man har jo skærmarm allerede. Han ved, hvad der foregår. Det er nok den bedste opgradering, man overhovedet kan lave til sit setup. Det er så på skærmarm. Ikke så meget der. Piller alt fra hinanden. Det er det nemmeste, så bare starte forfra. Have et hvidt lærred, og så bare i gang med at bygge setup. Det er så det her, det skal man faktisk lige gøre en gang imellem. Også fordi der er så meget støv, der gemmer sig alle mulige mærkelige steder. Så for lige at få kørt jeres setup en gang igennem en gang om året. Så siger jeg med mit setup, jeg har haft op lige siden jeg flyttede ind. Skal lige ned under, hvis vi skal lave en video, hvor vi får opgraderet mit setup, fordi der er satme også kabelrod dernede. Jeg vil så sige til min undskyldning, jeg har rigtig meget gear, som i 200% mere end gennemsnittet. Det er derfor, der roder. Jamen planen er jo, som sagt tidligere i videoen, vi skal have smidt lyd og strøm hver for sig, fordi at selvfølgelig har man nogle gode isolerede kabler, men når det kommer til lyd, så skal de altså være adskilt, og det skal fandme gøres ordentligt. Og der skal være, lad os sige, det har jeg ikke nok viden om. De skal ikke ligge for tæt, der skal ikke være strøm i, og så skal de være ordentligt isolerede kablerne. Og vi har heldigvis ikke så mega mange lydkabler, der skal løbe op og ned hinanden. Vi har lydkabler, der skal være herover på, og så har vi nogle, der skal være her på, og de skal gå ned i en subwoofer os. Så jeg tænker, at det vi gør, det er, at vi bygger setup, så vi kan komme til bagfra, forfra, hele vejen rundt, fordi så har vi ligesom adgang til det hele her bagfra, så det er perfekt. Så jeg synes, vi skal gå i gang med at få pakket tingene ud. Først vi har mus og tastatur og lydkort og alt det der, så skal man bare sætte stikken i. Så lad os gå i gang med at få bygget på. Alright, så det vi har gjort indtil videre, det er, vi har fået lagt sådan en her på, hvor der er to skærmkabler, og så er der tastatur. Der skal lige nogle flere USB's ting ind. Så har vi kabelboksen her, hvor der ligger en hel masse, I kan også se en hel masse rod nede, og det er det, der plejer normalt at ligge fremme, men det samler man i sådan en kasse her, som ligger det ind i et sort design. De kabler her, de skal også skjules, men det gør vi med sådan en her. Ja, hvis man skal skjule det helt. Det er lidt svært, fordi der er en computer her, der skal samle alle tingene, men jeg tror, det bliver et meget pænt resultat her. Vi har også nogle kabler her, der hænger og dingler. Det har vi ikke lige så meget, vi lige kan gøre ved. Vi prøver at lave det så pænt, som vi kan. Nu har vi i hvert fald den her, som vi har et keyboard heroppe, som har det her meget kort kabel her. Men det vælger vi simpelthen lige at forlænge en gang. Og så det, jeg tænker, vi faktisk vil gøre her, det er, vi lidt af snigeren. Jeg tror, kabelboksen ender med at ligge bag ved computeren. Ligger kablet hernede. Sådan her. Så får vi kablet ud på den anden side her, og så kan det bare komme i computeren. Nu har jeg ikke lige så mange meter af det godt nok, men altså man kan også lige lave et pænt finish her, så lige få samlet det her, så det ligger i sådan en samlet snor, der gør det hele sort. Jeg troede, jeg bestilte mere end 2 meter. Det havde jeg så meget ikke. Jeg vil også sige, at det her det er fint til 3-4 kabler. Kører mere end 13 mm, hvis det er flere end det. Vi skal lige finde ud af, det har vi ikke fortalt, har vi det? Lydkortet her. Det virker så meget ikke, fordi vi ikke læst op på lektion. Det er et Thunderbolt lydkort. Det vil sige, at det virker kun til Intel eller en Mac. Det er en AMD computer, så vi skulle have købt et normalt USB lydkort og ikke et Thunderbolt. Hvorfor de laver 2 forskellige? Det ved jeg ikke. Men vi sender det der tilbage, eller vi køber et nyt, får byttet om, sender det tilbage, fordi nu har vi lagt adapter til alt muligt lækkert ind her, så nu
tror jeg bare lige, det der fokus var indtil da. Mega ærgerligt og mega træls, fordi nu står vi med et setup, der ikke kommer til at virke, som vi har tænkt os i dag. Sådan det. Det er mere at læse op på alle de små ting, fordi det er sådan nogle små ting, der er bare pisse irriterende, fordi sådan noget. Det er sådan noget, man kan tage højde for, hvis du ved det, men hvis du ikke ved det, så ved du det ikke, men det ved du nu. Så til jer, der ser den video her, der skal, ja, der er nok nogen, der får brug for det. Lær mine fejl, så I ikke behøver at lave dem. Nu skal vi ned og have nogle XLR-kabler. Jeg henter lige, jeg ser lige, hvad der er i gemmeren. Der er lidt længere end 1,5 meter og lidt kortere end 3. Fuck, jeg skide bukserne, du skal aldrig være. Fuck, jeg slår dig ihjel. Hvad er der for en lyd at lave? Det tager væk dig med. Jeg skal sætte mig ikke vækkes, mand. Jeg slår nogen i hovedet. Ved du hvad, det der med, at kablerne ikke skulle røre hinanden og sådan noget der. Kommer ikke til at ske. Hvis der er støj på kanalen, så er der støj på kanalen. Jeg trækker i hvert fald kablerne, så der er lige lidt at give af. Satser på det ordentlige kvalitet strømkabler, vi har købt, der er isoleret rigtigt. I hvert fald det bedste, vi kan gøre, det er at lægge dem i hver sin pose, så vi ikke klasker dem helt op ad hinanden. Og næste kabel her. Det kommer nok faktisk til at passe meget godt. Det er perfekt, lægger vi her. Jamen, som I kan se her, nu har vi lige de her kabler her, vi gerne lige vil have lagt sammen og skjule. I hvert fald gjort, så det bliver et tykt, langt kabel, bliver et stort samlet kabel, frem for det bliver, kan man sige, sådan en masse små, løshængende kabler. Man kan faktisk også få nogle, man kan lyne. Det koster bare lidt mere, tror jeg, men jeg synes, at de her de er fine nok. De gør arbejdet. Nu kan I se, nu er der ligesom den her samlet, og så når vi også lige får samlet dem her i, jeg tror også, det kommer til at se rigtig klasse ud. Eneste problem, det er den her lille USB-en her. Den bliver nok lidt for tyk til at blive samlet. Må det ikke, det går. Sagde dem også noget tyk strømkabel, det her, mand. Det er fandme kvalitetsisolering fra AV-kabels. Ikke så meget der. Jeg skal sige, nu bliver den så sat på en prøve, den her, for nu skal den godt nok omfavne. Jeg ved ikke, hvor mange kabler. Ved du, hvad vi gør? Hvis den ikke gider at finde sig i det, så stripser man det til. Ikke lige den mest pæne optimale løsning, det her. Men det er sådan, det bliver. Ja, så vi mangler lige at sætte højtalerne på plads, men jeg føler, at alt kabelmanagement her om bagved. Det er sgu mere eller mindre færdigt. Godt nok. Hvis vi nu kigger herovre fra. Herovre der ser det jo faktisk fint nok ud. Men det er jo lige med lige at stikke hovedet nedenunder. Ej, men det er jo klasse. Se, der er tre tykke kabler, som egentlig godt må være der, fordi de ligesom samler det hele, og de ligner nogen, der skal være der. Det synes jeg fandme, det er blevet godt. Så smider vi en højtaler på hver side her. Nu spørgsmålet så, vi skal bruge to strømkilder. Det har vi ikke hernede i. Så får lyden også været lov til hver sin egen. Hvor stor er den her bokser, er jo spørgsmålet. Kan den rumme to? Ja, der er plads til alt den her nede i. Og det er så dejligt nemt, du bare giver den noget at leve af. Bare klem det sammen. Hvis der ikke er plads, så bare skub ind. Ved du hvad? Når vi har et strømkabel mere, ikke? Så sætter du herover færdig. Jeg vil nok sige, at alle de ting, der er blevet lavet på det setup her, så er den bedste investering nok helt klart kabelboksen dernede. Absolut genial. Vi har virkelig klemt nogle kabler dernede, og det er fordi, der er nogen, der er så lange. Men igen, hvis de virker, så lader ikke nogen til at bare købe nyt, og så smide det gamle ud. Du kan se, de her kabel her, det er sådan enten eller. Nu kan jeg så se, at det her kabel her, det skal trækkes lidt længere. Så det vi gør, det er, at vi stripser det ned langs søjlen her, så det lige får lov til at ligge pænt og gemme sig. Og hvis vi er rigtig frække, så kører vi det faktisk herhen. Det er fandme det, vi gør. Det skal ikke køre langs gulvet. Pis og papir. Ikke med det. Alright. Jamen, jeg får monteret det sidste her, og så vil vi ned og hente Tia en gang. Vi mangler faktisk hele det DJ setup der. Det er hurtigt klart. Tia? Ja. Vi har brugt cirka 2-3 timer på at få det bygget om. Det ligner næsten det gjorde før, men der er lige kommet lidt mere finesse på. Og lydkortet fik vi så ikke sat til, men der er blevet sat bundkast til. Bundkast? Så der er bare bas. Kan du ind og se det? Ja. Holy shit, man. Fuck, det er lækkert. Især med lyset bagved. Ja, der er lige noget lys bagved, ikke? Jo. Det gør også lidt, og det er så Philips Hue, så det kan også give farver og sådan noget sammen med alt det andet, du har oppe i loftet. Og hvis man så lige kigger hernede en gang, jo. Det var der, hvor det ligesom er blevet rigtig pænt. Der er ingenting. Der er lige tre kabler der, og så lige lidt ekstra. Og selvfølgelig kæmpe bundkasse. Alle kabler samlet hernede i. Hvis du rører ved den, springer den i luften. Så okay. Den vil jeg ikke pille for meget ved. Og så har vi også lige smidt en lille iPad-arm op, så du kan have din iPad Pro ved siden af. Nyt headset også. Okay. Lydkort, der skal vi lige have købt det rigtigt, fordi det fik vi ikke købt nu. Jeg vil så sige, det var lidt en svær mission, fordi du manglede jo sådan set ikke rigtig så meget. Du havde skærmarmen og sådan noget der. Men også bare skærmarmen her. Vi har smidt kablerne ind her. Du havde dem bare til at hænge før jo. Og nu vil jeg sige, i forhold til det, der er blevet købt ind, jeg tror, at det vi har gjort mest af, vi har jo lige købt nogle enkelte kabler. Der var lige noget med længden på nogle af dem, der var lidt for lange, og så noget, der lidt for kort og sådan noget der. Men vi er kommet rigtig langt med bare at installere de der cable sleeves. Ja. Det kommer man altså langt med. Og kabelkassen er noget. Kabelkassen er nok den bedste investering af alt det her. Så altså, jeg er ikke opgraderet for andet. Altså, jeg tror, lysbaren hernede, den kostede 600. Ja, så det var næsten den dyreste, ikke? Jo. Men kassen hernede, den er 200, og så de der sleeves og lidt velcro-bånd og sådan noget der. Det er sådan 100 kroner og sådan noget der. Så det er fandme godt givet. Er du tilfreds? Helt vildt. Men jeg tænker da lige, vi skal slutte videoen af med lige at teste en bundkasse der. Ja. Skal vi lige, hvis du lige får bootet op på PC'en en gang, så kan vi lige teste ham. Fuck, der er gussi. Jamen, jeg tror, det er også for den video her. Tag vi lige så med. Skal jeg opgradere dit setup i næste video, så husk at skrive en kommentar, som jeg nævnte i starten af videoen.